Folketinget imutqinерсинисатсиннут уллоқ атаасииннангортоқ оқаллитситинернаггасерлугит партиисиуттуи апеққаасаарфинеқарнissamиннут мааннамаани пиареққарпут. Til de danske seere skal jeg lige nævne, at det talte sprog vises her i kanalen, mens oversættelsen kan ses på KNR2. TV-gut isiginnaartut raatiukultusarnaartut malinaalluarisim. Nunatsinit ааллартитат марлук агорнанни сулеқатигиссиннааneq ангусақарниарнерм пингаарутеқарпоқ ангусассеэққарсаатигатугит налунгиларпуллу аама тусартареерлугулу folketingimilaasortaatitagут qanimut сулеқатигиниарнерат илаанни киллеқарсинаасартоқ qanimullu сулеқатигииннеқ ангусақарфиуллуарсинаасартоқ политиккиккут налилиисартооқарпоқ атуутаанна аалларнерлуутусалаариартик. Lad os lige høre om det. Vi mener, det er meget vigtigt, når de to repræsentanter fra Grønland kan have god samarbejde, og de skal oplyse de forhold, der er i Grønland, og de forskellige lovgivninger, som også bliver vedtaget, kan have betydning for Grønland og lovgivningen og i forhold til arvelov, for eksempel. Også der handler om forsikringer. Så er det noget, der bliver lavet bestemmelser for i Folketinget, som vi dagligt møder i Grønland. Og de ting, som Grønland skal have med i Folketinget, og som finder vigtige, så det er vigtigt, at de her to repræsentanter kan videregive de oplysninger til Folketinget. Men det vigtigste er, som vi som vælgere skal vægte, at der skal styrkes samarbejde inden for Folketinget. Og her understreger Sten, at det er vigtigt med samarbejde. Og hvis vi kigger på de seneste valgperioder, så kan vi se, at der har været begrænset samarbejde. At det virker som om, at det kan have sine begrænsninger. Og Mutti, hvordan vil du vurdere det her i forhold til samarbejde? For det første, så vil jeg sige tak til alle de, som er stillet op til folketingsvalg, og det er meget vigtigt at have folketingsmedlemmer fra Grønland. Og altså det, at der bliver sagt, at samarbejde kan være bedre, og det er selvfølgelig noget, vi skal kigge på. Og jeg mener, at vi her skal vægte de her målsætninger, vi har, frem for at arbejde for partierne. Og det vil skabe god samarbejde og gode resultater. Og jeg ved, at I har stillet op til folketingsvalg også fra Siumut. Hvad mener du om samarbejde? Vi er meget enige med det udsagn. Og vi har et stort ønske om samarbejde fra partiet til den anden repræsentant, og vi har dermed også rakt hånden. Og det er ikke kun det, og jeg mener, at de arktiske lande kan skabe gode resultater. Og den her nordatlantiske gruppe, det er noget, der skal fortsætte, fordi der er brug for det. Og altså, folket fra Færøerne, dem har vi samarbejdet med, og vi kan skabe endnu flere resultater sammen med dem.
Og Jens Frederik, jeg ved, at I, som har stillet op fra demokratiet, hvis I kommer ind i Folketinget og vil komme til at samarbejde med nogle af partierne her, hvordan vil I arbejde, når I kan have uenigheder? Og altså, vi kan se, at der er kold luft mellem de to repræsentanter, nuværende repræsentanter. Det er noget, der vil mærkes fra befolkningen. Det er så vigtigt nu, at der kan være god samarbejdsånd, og vi har ikke set, at det har været forbedret, altså samarbejdet. Derfor mener jeg, at der skal være en ændring, og hvis vi bliver valgt ind i Folketinget, så kommer vi til at holde et møde, men det er noget, vi vægter meget højt. Tak, demokratiet. At det sødt, I har haft folketingsmedlemmer i flere år, men det har I ikke lige nu. Men hvis I kommer ind i Folketinget, hvordan vil I samarbejde med de andre partier? Altså, vi kan tænke på, hvilke målsætninger vi kan samarbejde om, og vi skal også tænke på, at vi har forskellige politiske holdninger, og vi skal respektere hinandens holdninger. Og det er også vigtigt, at vi balancerer det. Og der er nogen, der tænker på at blive selvstændigt land endnu hurtigere, og der er nogen, der tænker på noget andet. Men hvordan kan de to holdninger mødes og gå i kompromis, og hvordan kan man samarbejde og fortsætte? Vi kan ikke bare samarbejde, bare for at samarbejde. Altså, vi skal også vise nogle resultater. At det betyder ikke at vise. Det betyder ikke, at vi skal prøve at vise, hvem er det, som man ser allermest. Vi skal kunne vise befolkningen, at man kan skabe konkrete resultater. Og der bliver nævnt, at der kan være forskellige holdninger, men at man kan gå i kompromis med. Hvad mener I om det? Og selvom vi har 3 nye udklækkede politikere, men vi har også Hans Enoksen, som har en masse erfaring, og som vægter resultater meget. Og vi har også nye unge, der har stillet op. Og det, som Akkadu Jeremiassen også nævnte, så er vi 5 forskellige partier. Og lige nu er de opstillet. Deres holdninger er, at der skal være god samarbejde. Men ved at støtte Naalakkersuisuts arbejde, og selvom man har forskellige målsætninger, så skal vi tage udgangspunkt i vores politiske holdninger og respektere det andre. Tilly Martinussen, Ihlit, Folketinget imod Riniga Sangadur Ruittava, Ranor Sydaratik Sangadur, Baktit Agi Morlungit, Uangut Inatisartut. Og så vil jeg sige, at i den tid, vi var i Samarbejdspartiet, der var vi mindst 2 gange om året nede på Christiansborg og banke på alle døre. Altså uden diskrimination og uden skelen til, hvad de jo mente politisk, simpelthen for at sikre os, at vi kunne finde løsningerne. Brugerne der, hvor vi kunne, og for at skabe bedre forståelse for Grønland, også for selvstændighedsbevægelsen, som jo spiller op også til at være nede i Folketinget, hvilket jeg slet ikke forstår. Men sådan så, at vi kunne sige, at vi er et komplekst land, og vælgerne er meget mere komplekse end det, som vi ser i Inatsisartut.
Inatsisartut og det, som vi ser i nyhederne. Nu der session inatsisartunelut takusartakkatinnik tassa syderatigiinneq atortaqerparput. Tak til Tille Martinussen, Siumon og Inuit Ataqatigiit. Det, som demokraterne siger, kan I besvare. Erik, hvad synes du om det, som om samarbejdet fra demokratiet eller demokraternes side? I Siumon har aldrig været tilbageholdende med hensyn til en samarbejdsånd. Og uanset hvem der får ind, og vi har jo også et håb om at få ind, det at vi rækker hånden i vejret, det holder vi ved med hensyn til samarbejde. Og vi vil ikke kun. Det skal ikke kun være et ord, vi vil samarbejde. Det er også noget, vi skal realisere. Selvom vi har på forskellige politiske baggrunde, så har Grønland og den grønlandske befolkning behov for, at vi holder sammen. Og det, at demokraterne rækker hånden ud til samarbejde, og de andre partier tager vi med kysten, og jeg håber, at der er mange, der går ned og vælger. En af demokraterne siger blandt andet, at dem, der har siddet i Folketinget, ikke har samarbejdet særlig meget. Og det kan nok også være blevet bemærket, at luften har været meget kold. Hvad nu, hvis I får en igen om, hvor tæt I kan samarbejde? I siger jo, at det rækker hånden ud til samarbejde. Er det nok? Vi har en ånd med en blik på at samarbejde. Men nogle gange så kan der være meningsforskelle, så det er svært at komme tæt på hinanden. Vi fra Siumut, vi vurderer, når der er meningsforskelle om synet på grønlændere, så vurderer vi det jo, og vi har jo også, vi inspirerer jo også hinanden, og hvis tingene ikke passer til Siumuts grundlæggende mærkesager, så. Men vi har jo så mange. Vi skal huske, at vi har mange arbejdsområdet, politiet og anstaltsbetjentene, og der var jo også, og vores folketingsmedlemmer samarbejdede sammen, så de fik 50 millioner kroner. Jo. Det er som om, at jeg går lidt tilbage med hensyn til sidste valg, evnen til at kunne samarbejde tværs partierne, og tidligere i sidste, og jeg har jo også været medlem i sidste valgperiode, og samarbejde kan også virke koldt, altså at give mig til det Høydams og samarbejde. Inuit Ataqatigiit, skal I ændre på noget? Jeg vil først sige, at folketingsmedlemmerne har vist samarbejdsevne og fået gode resultater, og når der er en samarbejdsånd, så får der også gode resultater. Og i kommende, hvis vi får en igen i Folketinget, så vil vi også arbejde stærkt på samarbejde. Det vil sige, det har ikke været sufficient. Det der med at samarbejde kan man jo altid nævne, uanset om det er arbejdet i en af de kommunalbestyrelser eller det Folketinget. Vi skal alle være bedre til at samarbejde for Grønland og for det grønlandske folk, og det er den ånd, vi skal have i samarbejdet. Dem, der kommer ind i Folketinget, uanset hvilket, så skal man ikke binde sig i forvejen til et eller andet parti i Danmark. Lad os danne en kraft, der gør, at der er noget basis for et grundlag, som gør fremskridt for det grønlandske folk og for Grønland. Hvad har du at sige? Jeg vil bare sige ganske kort, at man jo ikke tager Folketinget på vegne af sit parti, man tager Folketinget på vegne af det grønlandske folk og den grønlandske befolkning i Danmark. Det er jo derfor, vi er med i det danske folketing, og det er derfor, vi har fået pladserne. Man skal repræsentere hele Grønland. Der sidder jo Folketinget i morgen. Inisam Pinigovu Gadakna Damakirshongo.
sinnisussusaangatta. Jeg mener, at der er nogen, der benægter stort. Ved den udgående valgperiode har det ikke været samarbejde. Altså i radioudsendelser har der været nogen, der bagtalte, er det godt samarbejde? Nej, det synes jeg ikke, det er. Jeg vil også gerne sætte ord på det der med, at man ikke binder det til et bestemt parti i Danmark, er vigtigt. Vores folketingsmedlemmer har allerede sagt, at det er bundet. De vil samarbejde med Mette Frederiksen. Det er at binde nogen. Selvom der er en evne til at samarbejde, så bliver den jo givet videre til nogle andre. Hvis man vil tale om et godt samarbejde, så skal der fysisk etableres sådan et samarbejde. Når det er ret, demokraterne siger, at der er nogen, der har nægtet, at der har været samarbejde. Hvad mener du? Vi vil ikke pakke det ind. Hvad andre har sagt. Vi vil ikke pynte på det. Vi vil ikke pakke det ind. Det, jeg synes, jeg kan sige, er vigtigt fra Nadaraqs side, det er den indigenøse befolkning i Grønland. Selvstyreloven skal være udgangspunkt i vores arbejde, som er en lov i Folketinget. Det er sådan meget overraskende, at der er nogen, der siger, at det meget gerne vil samarbejde og række hånden frem og lytte til dem, men har under hele valgperioden fra den ene side opponerer mod Naalakkersuisut og Inatsisartut. Så jeg kan ikke rigtig har kunnet se den ånd med. Altså, jeg har fulgt med det andet folketingsmedlem, og vi er meget glade for, at vedkommende har. Altså, at der også er nogen, der bruger vores politik i Folketinget. Vi skal ikke pynte på det. Der har ikke været noget samarbejde med hensyn til Inatsisartut Folketinget de sidste år. Par år har der ikke været samarbejde. Akkadu, du må gerne supplere. Altså, det er jo ikke noget fremmed noget, at samarbejde på den måde. Det er heller ikke noget hemmeligt, at jeg så plejer at samarbejde med Venstre, og vi har kontakt med dem, og vi har og Jakob Ellemann-Jensen er den, som ville pege på, hvis at der skulle forene i Folketinget, det der med anti-samarbejde, og når man ikke engang har blevet gået for hinanden. Altså, det er den måde, man bruger på i Folketinget. Under valgkampen siger man, at vi skal nok samarbejde, og så binder man til et bestemt parti og danner en splittelse, og så begynder det at angribe hinanden. Det kræfter, som skal bruges for befolkningen i Grønland, bruges på, at folketingsmedlemmerne de angriber hinanden. Er det den vej, vi vil gå? Nej, det er det ikke. Altså, hvis de vil samarbejde, så skal de også samarbejde. Der er også nogen, der har sagt, at dem, der kommer ind i Folketinget fra Grønland, at dem, der er repræsentanter for Grønland, som er en slags ambassadør for Grønland. Jeg ved også, at Inuit Ataqatigiits medlem har i nærværende valgperiode sagt noget om bygder, om du har også opponeret mod det, hun har sagt om bygderne. Hvordan står det til? Det er det, der skal være udgangspunkt. Jeg vil også sige, at vi fra Inuit Ataqatigiit og i Grønland, mens jeg er leder i det grønlandske politiske, så vil der ikke lukkes bygder på den anden side. Så arbejder vi for, at bosteder og også mennesker skal have gode muligheder. Og det er det, som vi arbejder på at få etableret. Og alle partierne her har også stemt for, at der har jo lige været et seminar om bostedernes levevilkår i fremtiden. Jeg må også sige, at da folketingsmedlemmet sagde noget om bygderne, blev det rettet, og der var også nogle partier, som sagde både det ene og det andet, selvom hun er blevet sat på plads. Jeg synes, vi skal kigge fremad. Der er så mange ting, som vi kan samarbejde om.
Lad os tage det som udgangspunkt for Grønland og for det grønlandske folk. Det her med, at man siger sin mening, som ikke er partiets holdning. Hvordan ved vi, hvilken holdning det er? Altså, vi har lært fra de fejl, der er begået, og vi har lært, hvordan vi skal samarbejde om processerne, og hvordan vi skal tage udgangspunkt i Inuit Ataqatigiits holdninger og målsætninger som grundlag for et hvert grundlag. Og det er noget, som jeg som partileder vil sikre, vil være standarden fremover. Og vi skal samarbejde for befolkningen, og vi skal kigge fremad ud i fremtiden, og Nadaraq som tilføjelse til det her. Hvis I kommer ind i Folketinget, hvad mener I om at sige egne personlige meninger? Ja, det er lidt overraskende at se, hvordan der er. Jeg ved godt, der er valgkamp, men det her med at blive udhængt og det her med bygderne, så mener jeg, at der skal ske noget i finanslov, og det er rigtigt nok, at vi skal kigge fremad, og når vi kigger fremad, ja, lige nu taler vi om folketingsvalget, og de er ikke kun repræsentanter for Grønland. Vi har Inatsisartut og Naalakkersuisut her, og selvstyreloven, som er folketingsvedtaget. Der står der, at vi skal være en del af Folketinget, og derfor skal man ikke have personlige holdninger. Isumaraqpunga una oqallinner takutitsilluartu imannak qannoq tanna pineqartoq nunaqarfinnutungasoq partiilersortussaangilagut folketingimut qanequsaarnermi taamaamma isumaqarpunga qanorlunniit qinersinissamu pingaaruteqartoq isumaqarpunga una oqallinneq uunga allamusangutitsiниарсарисиннааsoq uunga paasingilanga paasingilarasoq maani namminersulivikkusuttut folketingimu ilangukkusunnersut taannarta apasisinaangila. Ja, det er meget vigtigt at vide, hvorfor Nadaraq stiller op. Det er tredje gang, vi stiller op til folketingsvalg. Vi skal arbejde for, at Grønland bliver selvstændig. Men der bliver nødt til at være bedre kommunikation og samarbejde. Vi skal ikke stille os som vi skal komme ned og give dem de oplysninger, der skal gives. Er I enige med Nadaraq? Jeg mener for det første, at de her folketingsrepræsentanter, vi skal se på, hvor vigtigt det er at komme på talerstolen i Folketinget. Altså, vi kan se på fakta, at der bliver udtalt, at bygderne skal lukkes. Jeg mener, at det er respektløst for demokratiet at kritisere andre partier. Vi skal respektere hinanden i demokratiets ånd, og det er noget, der også skal ses på talerstolen i Folketinget.
Fra Siumut er vi glade for, at vi i denne valgperiode i forhold til altså det her med, at vi ikke har udtalt vores egne personlige holdninger, men så har vi haft nogle udsagn om vores holdninger fra Siumut. Og der er vi er blevet givet en undskyldning, og det er en af de ting, vi har opnået. Og jeg vil bare gerne lige belyse, hvordan jeg ikke er enig i, at det her med, at man ikke vil samarbejde med Søren Pape, sådan nogle ting, udsagn, det er noget, som vælgerne skal vide ikke er rigtige. Hvis I kommer til at have en repræsentant i Folketinget, hvordan kan vi sikre, som vælgere, at det er jeres holdninger, der kommer til udtryk? Altså, vi drøfter de ting, der vil komme på talerstolen, før det kommer på, og derfra vurderer vi altid på forhånd, om det er noget, der er i overensstemmelse med de ting, som partierne har som holdninger. Vi mener fra Siumut, at vores program, som er lavet af hovedbestyrelsen, og at de ting, vi vægter, kommer til udtryk. Det er noget, vi skal sikre. Hvordan vil I sikre, at partiprogrammet vil køre? Altså, partiprogrammet er meget klar og tydelig, og det er noget, vi altid tager udgangspunkt i, og det er noget, som vi tager som udgangspunkt, og jeg mener, at vi skal have plads til at rose hinanden, og vi skal rose deres Inuit Ataqatigiits repræsentant for at opnå en masse ting, og det betyder ikke, at hvis vi har forskellige holdninger, så bliver der skabt splittelse. Men Atassut, det her udsagn med, at selvom Atassut ikke har til målsætning at blive selvstændig som land hurtigst muligt, så betyder det heller ikke, at det er noget, der er fastbundet, og Atassut bliver fastslået som et parti, der vil tilhøre Danmark. Og det er ikke rigtigt. Men hvis vi kigger på tæt samarbejde, du nævnte nordatlantisk gruppe, og færøske og grønlændere, som bor i Danmark, har ikke tid, skal have flere rettigheder. Og vi ved, at Siumut er ude af den her gruppe for at etablere det igen. Så blev det nævnt, at hvis det bliver etableret igen, hvis det skal etableres igen, så skal der ændres nogle ting. Altså, hvis der er nogen, der betragter det som noget vigtigt, så kan den køre jo af nordatlantisk gruppe, om hvorvidt det fortsætter passende nu til dags. Noget, som blev etableret for et stykke tid siden, om det er noget, som man skal debattere. Det ser i hvert fald sådan ud, men måske kan man genetablere den ved at have et udsendelse som noget. Det var Sten Lund, som vi hørte. Så frem den nordatlantiske gruppe skal reetableres, så skal der laves ændringer. Demokraterne, hvorfor vil I genetablere det? Det er fordi, vi mener, at vi som land vil få et meget, meget mere udbytte af et samarbejde, hvis vi kører på den måde, hvor vores folketingsrepræsentanter arbejder hver for sig.
to stemmer hver for sig. Hvis man kan slå dem sammen, så vil vi sammen med de nordatlantiske repræsentanter og dele i god ånd, og så vil det, man kan opnå, være meget større. Samarbejde har aldrig været vigtigere. Sundhedsvæsenet har et stort behov. Vi har store udfordringer. Vi skal have flere kræfter i Folketinget, og det kan vi kun nå ved at samarbejde. Demokraterne, partierne har jo også forskellige formål, og nogle kan være ens også. Så frem til nordatlantisk gruppe skal genetableres, hvordan forestiller jeg, det skal være? Skal det være en politisk ordning eller en administrativ ordning? Vi mener, at det er et sted, hvor der skal deles politik. Vi taler om de stole, der er i Folketinget, 2 repræsentanter herfra, fra 2 fra Færøerne. Og ved samarbejde, så kan man stå stærkere. Færøerne har også en masse erfaringer inden for det danske rige. De er ikke så afhængige af Danmark i forhold til os. Vi kan lære af dem og få et godt samarbejde ud. Det er allerhøjst nødvendigt at samarbejde med dem. Atlantikere vannan sudaqatigit bidersaqinaqarnassa illi sumaqatanaamik uа исумақарпунга тоққартумик тоққааннартумик наалагаффеқатигииннэрмиссиунерсуусуқатигиинни бидерситтеқатигиссаву инуусутиссамик сулеқатигииннэрмик атақатигииннэрмик ассигиисутиниллу сулеқатигиттуссаник уа исумақарпунга сиусиннерусуккут атлантиккупавнаани сулеқатигиффимми нааматтум писсерсаниккугула аама уа имааттоқ наадакерсусум аллаттааллуа тамаккунунга пулаллаттааникку сиусиннерусуккут аама оқартоқарсиннааву имааттоқ аадисартупиниартут неқарфимиулла акилииссуссааппут матумани аама уулия инустиссан аамалу имаат инеқарнама акилиутсина аама унаммиллернеқарерпут мутси. Så frem til nordatlantisk gruppe vil så deltage. Ja, hvis vi vil deltage i samarbejdsfora. Og dengang der havde man et klart formål. Nordatlantisk gruppe, da der nordatlantisk gruppe blev etableret. Derfor er der de nærværende valgkamp, så vil vi, hvis vi har en evne til at tage sammenskridt, så vil vi også kunne tale om og være gode til, være dygtige til at tale om, hvad vi kan være fælles om, og hvordan kan vi opnå noget godt for Grønland og for befolkningen, hvis det skal være en nordatlantisk gruppe, eller på en måde, at de nordatlantiske folketingsvalgte, der skal banes vej for dem. Vi opnår ikke noget godt, hvis vi går ud fra de forskelle, vi fokuserer på. Vi alle, der står her, vi står til valg for, samtlige partier står valg for folket at få en repræsentant. Og vi er nødt til at være samarbejde for at bane vej, for den vej, som vi skal gå på. Erik ville være med. Som vi i starten har sagt det, så er vi åbne for et samarbejde. Et enkelt medlems succes kan være mindre, hvis man er flere om at samarbejde, så vil resultater også være bedre. Vi har et folketingsmedlem og har ytret også samarbejdsvilje og vil have samarbejder med Socialdemokraterne, der vi kan være med i deres grupper og arbejde sammen med dem og på den måde have indflydelse, og det er det, som vi vil fortsætte med. Fordi hvis der er ingen, der skal være i tvivl om, vi har samarbejdsånden i hævd. At der så vil I, hvis I kommer nogen, få nogen ind, hvis I samarbejder med dem. Det er nok bedst, at vi fra Dasut siger, at der i kongeriget inden for rigsfællesskabet,
så skal vi er det nok bedst for at få et bedre resultat at fokusere på samarbejdsemnerne. Det vi vil sige, det er, at det vilkår, vi har inden for rigsfællesskabet, befolkningsvilkår, man kan måske også sige, at det selvstyre lov måske kan genføres. Vi skal have lige vilkår inden for rigsfællesskabet, uanset vi er Grønland, Danmark eller på Færøerne. Den ulighed, der er ved at vokse, vi skal være mere fokusere på de vilkår, som vi kan være fælles om at arbejde om i rigsfællesskabet, og på den måde også få en bedre resultat. Det kan nok ikke. Det kan måske kort sagt være, at altså vi er i den arktiske del af verden, og det er Færøerne ikke. Og det er lidt mærkeligt, at de prøver at forbinde os. Hvorfor skal vi fastbindes til dem? Og når der er uoverensstemmelser i forhold til fiskeri, så mener jeg, at den som vi kommer til at have med i Folketinget, altså jeg vil ikke prøve at binde mig selv mere til Færøerne. Og I har alle sammen lige svaret på det spørgsmål, og nu er der forsvarspolitik. Hvis jeg siger NATO, så har I sikkert noget at sige om det, og det er blevet nævnt flere gange i folketingsvalgkampen. Og I har sagt, at Greenland Coast Guard kan være noget, der bliver etableret, hvor realistisk virker det. Altså, der er nogen, der misforstår det således, at det er fordi, vi gerne vil blive endnu mere forbundet med Danmark. Og her kigger vi på, at den model, som Island har lavet, det her med, at civile arbejdere begynder i feltet, og det er noget, som de har kaldt hjemmeværnet i Danmark, og det er noget, vi ikke opfinder, det er noget, der er der allerede, og vi tænker på 10 år frem i forhold til oplæring eller uddannelse inden for disse. Hvad tænker I? Altså, vi har lavet det første, da vi sad i koalitionen i Kangerlussuaq, er der etableret et sted, og det er et sted, som uddanner noget, der ligner soldater, og hvor man bruger det grønlandske sprog, og når man taler om, at det er blevet et selvstændigt stat, hvem er det så, der skal løfte landet? Og vores opgave er at oplyse, hvordan vi gennem samarbejde kan få de danske hjælpe os endnu mere til, at vi selv det kan blive tilpasset. Er det ikke attraktivt at bruge den model? Nej, vi mener fra demokratiet, at hvis vi kigger på, hvordan der er krig i verden, så har vi et stort ansvar i forhold til forsvarsområdet. Vi mener, at vi er NATO's venner, og vi bliver nødt til at være parate for at kunne forsvare landet. Og vi mener, at vi støtter op omkring uddannelser som forsvaret, og er glad for, at det er blevet en mulighed igen, og at
de unge nu har mulighed gennem uddannelse og får en masse personlig viden og erfaring. Er det ikke noget, der kan bruges? Er det ikke et godt model? Jamen, i forhold til beredskab, så er tanken meget fin, men i forhold til forhandlinger til Arktis kapacitetspakken er noget, som er blevet godkendt eller vedtaget, og det er blevet vedtaget. Men desværre skaber det problemer for at etablere Coast Guard, som Island fører. Det er også dyrt at føre det. Det kommer til at være et stort arbejde. Hvis ikke, man kan jo ikke få de to ting på samme tid. Og det er noget, vi skal tage den vej, som er sikret. Vi kan ikke pludselig vende en anden vej. Mutti, i forhold til Arias udsagn om NATO og Grønland, i forhold til beredskab, er det ikke noget, som Grønland skal være på vej til nu? I forhold til beredskab, så skal vi have et samlingspunkt. Det mener vi fra Inuit Ataqatigiit. Der er forskellige holdninger, og der er et udsagn om, at der skal være nogle civile arbejdere. Det kan vi sagtens bruge, men vi skal også uddanne andre. Men det her med at føre våbens... det skal ikke være et sted, hvor der skal føres våbenberedskab. Vi skal kigge på, hvordan vi kan udvikle os endnu mere og tage udgangspunkt i de ting, der sker i verden. Det er noget, vi skal der skal være et samlepunkt i. Når vi har så vigtig position rent geografisk, så har vi brug for dygtige vidensfolk, som samarbejder op omkring beredskab. Hvad er jeres forsvarspolitik? Det første er, hvis i forhold til vores land, så skal vi have forhandlingerne på plads, og den her Ilulissat-aftale er på plads, og så er der et sted i Østgrønland, som russerne har åbnet igen. Og selvom man har sagt, at man ikke må føre beredskab her i landet, det er noget, der ikke bliver fuldt. Vi skal kigge på de forskellige uddannelser, som vi skal udnytte. Også Coast Guard, den der tanke er også meget god. Men hvad har vi i landet? Vi har olie, og der er forskellige råstoffer, som vi ikke kan sammenligne med Island. Vi har meget flere ressourcer. Lige nu kan vi sige, at de her ting, i forhold til at tage ansvarsområder, vi skal tænke på, er det noget, vi har råd til lige nu? Tak. Vi skal ikke byrde os for tungt. Qanu idisi illersornissamut politikki eqqarsaatingalugu eqqarsaateqarpisi taava eqqarsaatigissariaqarpagu nunnat akerleri qanoq illuatungiliussinnaasut qanu angitiginersut tanna eqqarsaatigинеqartariaqarpoq taava uagut
туллуусимаарпаллаарлута иммаqa улорианарторсиортитсинissami кингунеқартитсинисса эққарсаатигисариақарпарпу таамааммат сулеқатеқартариақарпугут илерисариақарпагуннунат аллат соорлу de aftaler, som vi har lavet, skal vi jo ikke løbe fra. Grønland skal være til at stole på. Исумақатигисутит атиоқатааффигникуусу қимақатигиссангилагут уани эққумаффиинерусар синнааварпут USA ассерсуутингалугу иммину иллерсорниарлуни имаат ракитсит маккуа мисиилит иллерсуут тааккуилаа qaffasarpatiin selvfølgelig imod Rusland. Måske man lige skulle være vågen og tage en debat med befolkningen om det. Så jeg synes, tamakkuida amma inuiaqatigin eqqartornerarnissa eqqumaffiineqartariaqarpo som allerede har givet rigtig meget af deres liv til det her, og så synes jeg også, at det er uam isumaqarpunga uggornartor så hvor er det så gerne vi vil udbygge henne? Hvad er det for nogle sumiuna hændelser, der ikke sker? Der er ikke noget, der skal annertusaaniartugut amma kussuut pitsaaliorniarigu kisianaamida eqqumasariaqarpugut illersornissam politikim tunga sunikam eqqumaffiisariaqarpugut naak inuiaqatigit nuunnaravallangikkalu. Hvad er jeres politik med hensyn til forsvar? Jeg vil gerne understrege, at vi i Siumut vægter højt på, at Grønland ikke skal være et land, hvor der bruges våben, og at vi fortæller, hvem vi er allierede med. Vi har ytret om, at der også som formål også skal være en repræsentant i Bruxelles i NATO-hovedkvarteret. Derfor synes vi, det er meget vigtigt, at vi tager det skridt der. Så vi er i beredskab, fuldt beredskab med hensyn til forsvar. Så synes vi fra Siumuts side, at vi med hensyn til beredskab, så kan vi også give de unge en god mulighed for at arbejde med. Men det er også vigtigt, at det kan være godt at bevilge penge og søge uddannelsessteder med hensyn til beredskab og opsyn. Og vi er meget interesseret i at være med til at løfte opgaver på den måde. Inden vi går videre til et andet emne, demokraterne, med hensyn til, at I mener, at der med hensyn til forsvarspolitikken, der skal man innovere, for eksempel, at der kan resolutioner måske kan bruges af NATO. Er det virkelig en vej? Det, at man siger, at overhovedet ikke må bruges våben i Grønland, er meget vigtigt, at der er krig i verden. Russerne har angrebet Ukraine uden og russerne, og de angriber jo bare uden at spørge først. Vi skal være beredt ved, for eksempel, at NATO kan vi skal være venner med dem i NATO, hvis de vil lave et stykke jord i Grønland. Derfor har vi i nærværende valgkamp sagt, at vi ikke forestiller os, at det skal være soldater i vores byer, men vi forestiller også, at NATO kan være mere præsent i Grønland. Når vi tænker på det med Rusland, i det der sker i disse dage, er det noget, vi skal være bange for i Inuit Ataqatigiit? Først så vil jeg sige, at vi ikke bare skal få nogen til, at man bare skal tale, men det vi synes, det er, at vi skal have fællesskab med, at Arktis ikke skal være et sted, hvor der bruges våben. For vi skal kigge på de forhold, der er i hele verden. Med hensyn til forsvar i Grønland og kvæg, at amerikanerne er her i Grønland, så står vi godt med hensyn til forsvar.
især på grund af, at amerikanerne er i Grønland, og vi er beskyttet kvæg forsvarsaftale fra 1991. Så hvis vi lige pludselig bliver angrebet, så skal vi jo også, hvis vi giver landstykker til brug for NATO, så vil det blive betragtet som oprustning. Og det, at amerikanerne er her, er også et tegn på, at man beskytter det amerikanske land. Kort vil jeg lige sige, der er ikke nogen, der skal bruge NATO som skræmmemiddel. Jeg synes, det er vigtigt at understrege, at i NATO, at det er vores kommende samarbejdspartnere, vores venner, og som også på en eller anden måde skal forsvare os. NATO blev etableret efter 2. verdenskrig, og det er for at sikre, at lande beskytter hinanden og hjælper hinanden i NATO. Det er derfor, at NATO blev etableret. Vi kan sikkert se en masse flere ting om emnet, men nu skal vi snart gå videre til næste emne. Vi har snakket om forsvarspolitik, og så går vi videre til, at jeg vil gerne vide, hvilke udvalg I gerne vil samarbejde med. Og det er på sin plads, at man er medlem i Grønlandsudvalget. Når resultaterne af folketingsvalget, når vi ikke har set resultatet af folketingsvalget, altså I kommer til at have en delt medlemskab i et udvalg, i Grønlandsudvalget. Er det for tidligt at sige det, at det er noget, I vil gøre igen? Altså, når der har været valg, og der er resultater, så sker forhandlingerne for det meste. Og her finder man ud af, hvilket position man har, og det er noget, der er nogle forhandlinger, der skal ske. Men vi har rækt hånden ud og i forhold til at servicere befolkningen, og det er lige meget, hvilket parti, der får en repræsentant, men vi har i hvert fald en samarbejdsånd, som vi ønsker vil skabe et godt samarbejde. Det er noget, der altså, det er ikke blevet klart udmeldt fra de andre partier, men det er derfor, jeg nævner det igen. Det her med at dele formandskabet for et udvalg. Er det ikke bedre med en enkelt formand? Vi mener fra Siumut, at det er bedre, at man arbejder sammen om ting for at skabe bedre resultater. Vi mener, det er vigtigt, at vi samarbejder. Det er også lige meget, hvem det er, og hvilket parti det er, men så vil vi i hvert fald række hånden ud til samarbejde, og vi håber, at den anden vil også have samme formål. Folketinget imod. Qiniga sangaduaruit siudittaasuuffimik avitteqateqarnissamut illit soqutiginnissangaluarpit uanga soqutigissangiikkaluarpaqaqqan taakkuas kinasorlermiinnersu kisianni angusassat pingaarnerpaatillingit uanga isumaqarpunga nunatsinni ukua aalisartunut
nunaqarfinnut peqinissaqarfimmut tamakkunungatungassuniq suliaqarluarsinnaasumik makkuninga oqarluartaatini oqaannarnani kina siulittaasuussanersu eqqartuinnarnagu suna isumaqatigissutigineqartussaanersoq sulissutiginissaa аама соорлу лайкернеқарниссарпингаартиннеруннаагу кина сиулиттаасууннерсоқ уани атаатсимитсилалими апеққутаангиллуиннарпоқ tak Tile Martinussen. Når det er hvorvidt om formandskabet af Grønlandshuset deles, så ikke det. Jeg vil lige starte med at sige, at det var lidt underligt, at der hører i debatten lige før, med hensyn til forsvar og forsvarspolitik og hvilke udvalg det skal sidde. Så der var ikke en eneste, der nævnte, hvem der skal, altså vi ser jo ikke, hvem der skal betale forsvaret her i Grønland. Det er Danmarks, der skal punge ud. Det der er vigtigt, det er. Altså de vil være så tillokkende at komme ind i koordinationsudvalget, men det kommer vi jo ikke til. Miljøudvalg og erhvervsudvalg er noget, som vi har tænkt meget på, for at sikre, at det, der vedrører Grønland, bliver udviklet i Grønland. Derfor er det ikke noget, som vi har tænkt på, om hvem der skal være formand. Altså, vi søger ikke, hvilket udvalg vi skal være formand. Jens Frederik, hvem er jer i Demokraterne? Vi er fra Demokraterne. Vi ikke arbejde for, når vi kommer ind i Folketinget, og arbejde for, hvilken medalje vi får. Vi træder frem, vi går til valg, fordi vi vil arbejde for Folketinget. Og det, der er spændende, det er, om hvilke udvalg, der vil være interessante at deltage. Og der har vores folketingsmedlem skal være virkelig alert med hensyn til overvågen, med hensyn til ting, der sker i Grønland. Der er masser af muligheder. Så frem vores folketingsmedlemmer skal nå mål, så skal man jo også huske, når vi taler om forsvarspolitik, så skal der ikke bestemmes noget uden om grønlænderne. Det skal der slås syvtommer sømmet. Aqadu, Jermesen, du nikker. Ja, det er jo nødvendigt med hensyn til forsvarspolitik, på grund af de usikre forhold, der er i verden, så Grønland kan følge med i forskellige ting. Men selvom det sker det, så er Grønlands udvalg, og det er jo ikke et spørgsmål, hvem der er formand. Der er nok med det er i, om de to medlemmer kan have et eller andet, de kan samarbejde om. For eksempel fra rød, hvis der kommer nogen fra rød eller blå, om hånden, der bliver rakt ud for at samarbejde med. Man kan jo også love, uden at love noget, altså uden at gøre det til virkelighed, så vi fra det vi vil gerne søge det bedste resultat for Grønland. Og det er råvarer og erhvervs. Det er noget, som at der har de jo taget det op. Men hvad er der med dem, der gerne vil have, at Grønland bliver til en sådan hurtigst muligt? Det skal ikke være bare for, at altså det vi gerne vil understrege, det er jo, at vi har vores vigtigste primære formål, det er at få et så godt resultat for Grønland. I har. Og lige nu rækker Siumut hånden ud igen for at dele formandskabet, hvis disse to partier kommer ind igen. Vi skal have et klart udgangspunkt i, hvordan vi bliver enige om, vi først bliver enige om, hvordan vi vil arbejde fremover. Det vil være rigtig godt, og det er meget interessant i forhold til, hvordan vi kan samarbejde om befolkningens for det bedste for
befolkningen. Når vi taler om Arktis og vores land, så bliver vi nødt til at skabe endnu flere resultater, og det er noget, der bliver åbnet mere og mere i Folketinget, men vi kan skabe store resultater sammen. Vi kan måske komme til at tale lidt om det her med, at man er fastbundet til forskellige partier i forhold til, hvem der bliver statsminister. I har haft et udsagn om, at I støtter Mette Frederiksen i at blive statsminister. Altså, efter valget vil der selvfølgelig først komme forhandlingsarbejde. Vi mener, at vi skal klart meddele vores målsætninger, og vi har jo set, at Mette Frederiksen har hjerte for samarbejde med Grønland. Og Mette Frederiksen har for eksempel været med til at give en undskyldning til landet, hvis nu det bliver en anden statsminister. Vil I miste noget på den måde? Men det er meget spændende. Og det her med, at man undlader at sige, hvem man gerne vil samarbejde, hvem man støtter mere som statsminister, mener vi, det er en hemmelighedsfuld måde at køre valgkampen på. Men vi kan klart og tydeligt sige, hvordan det kommer til at betyde for os. Og der er vi ikke hos Siumut. Vi vil gerne have. Altså demokratiet, I er ikke fastbundet til én støtte. Jeg mener, det er et problem at på forhånd sige, hvem man gerne vil samarbejde. Jeg mener, det er problematisk, hvis det bliver en anden statsminister, så vil det jo være svært at samarbejde med vedkommende. Og hvis Mette ikke bliver statsminister, så vil det være problematisk, og vi stiller op på vegne af vores land, og vi stiller op for at opnå en større resultater. Derfor er det et problem, hvis udfaldet bliver noget andet, så skal vi ikke have været bundet til noget bestemt. Altså, vi samarbejder jo med Socialdemokraterne en del. Derfor er det ikke rigtigt, at vi ikke kan skabe resultater på andre måder. Altså, vi har mulighed for at give vores budskaber til. Tak. Hvem mener du om? Altså, vi vil pege på den regering, som kan gøre mest for vores landsmænd, som er i Danmark, og som kan gøre mest for vores samarbejde og for vores velfærd heroppe. Det er der ikke nogen tvivl om, og så er det fuldstændig lige meget, om det er rød eller blå. Vi håber selvfølgelig på et samarbejde i midten, måske med en lille hældning til den røde side. Der var magtluput folketingemuudaasortanngorsinnaasut tassami imappoq sudaqatigiinneq innarlutilinut ilinniartunut Danmarkimi ilinniartunut imma aammat eqaneqarsinnaava ilinniartut uteqqinni ajortut nunatsinnit taakkua qannoq folketingimingaanni taakkua sudaqatigiinnikkut pittaasumik angusaqarfiusinnaanersoq i forhold til
Hvem tror I vil samarbejde bedst med? Orangeholdet eller partiet? Det er der selvfølgelig ikke. Men hvis vi kigger tilbage, Hans Enoksen har sagt, at de har lavet selvstyreloven sammen med Venstrepartiet, men Mette Frederiksen har kigget på de løsninger, der kan være. Og hvis vi kigger på, hvem skal vi så samarbejde med? Måske, som danskerne siger, at vi ikke skal bestemme. Hvis vi bliver... Lad os lige se, hvordan folketingsvalget, altså udfaldet til det. Lad os lige se på det først. For Inuit Ataqatigiit er det vigtigst at opnå noget i forhold for befolkningen og for vores land. Og det er det, som vi går ud fra, og som altså repræsentanterne er dem, som skal kigge på mulighederne og skabe resultater. Altså, men man kan måske sige, at Inuit Ataqatigiit forholder sig mest i den venstre side, men for at skabe de bedste resultater, så vil vi selvfølgelig samarbejde. Vi kommer til at vælge Venstre. Altså, det blå hold, når det blå hold sidder i regeringen, så skabes der flere konkrete tiltag for vores land. I forhold til for eksempel lufthavnsbyggeri, så i forhold til de midler, der bliver afsat, så er det noget, der kommer fra det venstre og det blå hold. Og vi kommer selvfølgelig til at vælge Venstre og det blå hold, fordi vi altid får mere udbytte som land, når de sidder i regeringen. Vi er ved at afslutte debatten, og der er kun en dag tilbage. Ja, så vil jeg gerne give jer mulighed for at give jer 1 minut, og så starter vi med dig, Mutti. Tak. Som borger og som befolkning er tryghed det vigtigste, som vi har behov for, om hvorvidt det er vilkår i Grønland, eller om vi bliver påvirket ud fra de ting, der sker ude i verden. Inuit Ataqatigiit vil med udgangspunkt i trygheden og fortsættelsen af de trygge ting fortsætte arbejde i Folketinget, hvor vi søger de steder, hvor det grønlandske folk kan samles om, fordi det er på den måde, at vi bliver stærkere. Og der kan vi jo se, at ud fra de erfaringer, vi tror på, at vi kan skabe tryghed for dig. Vi ved også, at du vil være med til at løfte i samfundet. Og så vil jeg sige tak til valgkampen. Er det sygt? Jeg vil gerne sige tusind tak til alle partierne og til hele folketingsvalgskampens vores udsagn om sundhedsvæsenet. Vi har endelig
skabt mere opmærksomhed i forhold til, at der skal gøres noget ved sundhedsvæsenet. At det er noget, vi ikke selv kan løfte. Og vi mener, det er meget, det er et stort opnåelse. Hvis vi skal have den sunde befolkning som det centrale, så er det vigtigt, at vi fra Atassut, det er det sunde befolkning, som skal løfte det sattes. Siumut, jeres minut starter nu. En klar røst, som uden at være bange for at træde frem, og som vælg den person, der vi skal have et stort arbejde, vi skal gøre. Det er derfor, vi vil sende en repræsentant. Forskelsbehandling, kolonisering, og den skal væk. Og vi har noget, vi skal være fælles om at løfte, så vælge den, som er stået frem, uden at holde bind for os, så vil vi ikke blive skuffet, hvis I vælger en fra Siumut. Vi vil arbejde for vort land og for vores befolkning, så vil vi under ingen omstændighed holde os tilbage, og vores krav vil også være godt valg. Demokratiet, værsgo. Tak. Vi kan tilbyde fra Demokratiet et godt samarbejde, som ikke kun ved ord, og ikke ved selv ikke kun ved et ønske om medaljer, for at skabe de bedste resultater for befolkningen. Vi har 12 formål og målsætninger, som handler meget om sundhedsvæsenet, fordi sundhedsvæsenet er i krise. Vi skal ikke give ansvaret til nogle andre. Det er noget, vi selv skal løfte. Vi håber, I vælger en fra Demokratiet, som kan skabe konkrete resultater, ikke kun ved smukke ord, og vil arbejde for hele befolkningen i landet. Godt. Tila Martinussen, dit minut starter nu. Tak for det. Rujana. Vi er måske ikke lige så øvede, som mændene herinde er. Angotidum ba uangut dama oqadunisaq det der visi der begroffiting en hybrid af både den grønlandske kultur uangut akusavu kadallit hvordan det er at være både i Danmark og i Færøerne. Den Susanne her tale går i virkeligheden til bygderne og til uani hele den del af uqasaqarnara befolkningen, som er ofre for nunaqarfimi overgreb, som er tungavo udsatte af amaru hjemløse, inuiannut som har sociale problemer, innersanaqarsimasun angerlarsimerfaqanngittunuk amaru peqinissaqarfimi ikio naqarnassamинник ikionaqarsinangittu vi skal gøre alt, hvad vi kan. uasaqutiingiippa qanoqqissaaq kikkusunasuutsiina kisiani pingaarnerpaa tassaavoq Det er sådan så, at Danmarkimi pensionister folketingim ida børnebørn har også sudeqati folk med handicap nittariaqarluta soorlaama assarsuutigadungu utoqqaat ernuttatik qimattarpaat sudeqatigisinaasung tamaasa sudeqatigisavagut Nadaraq, værsgo. Valgkampen i dag, her kan vi give et klart budskab, at Nadaraq stiller sig ved at vægte befolkningen, og vi mener, at det er vigtigt, at det grønlandske sprog bliver brugt. Sådan helt konkret, så skal det være, uanset om du sidder i bygden, i byerne eller i Danmark, så håber vi, at I vælgere vil være med til at skabe ændringer og stem på Nadaraq i morgen. Så er det et minut. Vi siger tusind tak til alle partierne, således har vi talt med
alle partilederne, husk at du kan følge med i folketingsvalg i morgen. På gensyn.